Og her er vi direkte fra stadion og kampen mellem Brøndby og Køge, og den så stilling er 2-1 til Brøndby. Brøndby. De beholder bare en kyder lidt der, og så er det Køge på bolden. Stillingen bliver til nært, så skal den jagtes. Det bliver den også. Og det bliver Europa, og så er det Anders, der jagter. Anders jagter. Og Brøndby Europa. Stille og roligt har de bolden der, og mister det igen. Lukas. Og Lukas, det er en kæmpe chance, så skal han afslutte. Han venter. Han skyder. Nej, han det giver de alt det der. Han skyder, når han venter, og så er det Mært, der får en kæmpe chance til Køge. Lukas! Skyd! Arne, prøv at råbe. Det er Thomas ud igen. Hvad? Det er Thomas ud igen. Nej, jeg råber bare nu. Og Lukas går til bolden. Den ligger godt, men Køge er igen passiv i deres måde at gå op til den på. Og Uge holder den i spil, men den er på Brøndby. Pause i vinduet? Nej, det kan vi ikke. Så har jeg nok ikke sagt, den var i gang med. Tror du? Skød, Simon, som du kan! Nej, og fast den! Der er ryk! Ja, så flot, Bastian. Så er det nu. Så er det nu. Kom nu til dig. Kom nu, Køge! Kom nu! Det er nu sådan ingen af den. Ikke så langt ud, Frederik. Han kommer ind til dig. Bare vent på ham. Så får du lige ud af det lige meget. Gå ud! Næste, kom nu, Køge. Kom nu. Gå ud. For langt frem, kom nu tæt på den, Køge. Godt, okay. Jeg er ikke klog nok. Hvad sker der? Hvad sker der? Nå. Simon, kom! Det står 4-1, ikke? Jo. Med buller. Kom nu! Ja! Ja! 4-2. Sådan der. We on the road again. We on the road again. Se det. Ah, passer. Super, Kristoffer. Kom nu, Brøndby, først på de bolde der! Nej. Hvem er han med? Han er kun god til at dømme dårligt at stå i vejen. Ikke lade han sig til noget. Det er også derfor, han er blevet valgt. Kom så! Den ene? Nej. Hvad nu, Og nu udlignet til 4-3. De er reduceret. De er reduceret til 4-3. Ved et presmål af en, jeg ikke kender. Og Brøndby har presset. Kom så, Anders! Hold fast, der. Hold fast. Hjælp ham. Lige tilbage! Sådan, en til.
eller fri. Det er, når det kan blive store muligheder, så er vi ikke clearet helt, men det gør Magnus. Og lidt usikkert her. Og bagfald. Kom en lang, Simon er der. Godt spillet der op til Simon Stavn, som lader den gå. Simon har ikke rigtig været sig selv i den her kamp. Kom op på jeres mand, kom nu. Vi skal bare 5 mål mere. Det snyder dem hver gang.